altså, pas på ikke at blive væk, for vi skal videre til hvor, altså, I kan deltage i arrangementer senere hen i aften, hvis I vender jer her. Så vi skal bare, min tanke var, at I skulle se teatersalen, og ikke også skal vi gå op igen, og så skal vi stille.